Det er Uffe. Først og fremmest vil jeg bare sige stor tak til dig, men ikke bare til dig, men til de folk omkring dig også, som har tolereret vores tilstedeværelse gennem de her mange år. Og som Christian også lidt var inde på, du har tit en trøje på, hvor der står mod på. Og det kræver stor mod at have inviteret sådan to dokumentarister ind i din sfære. Og du har givet både, altså du har tilladt os at være med, både når det gik godt og når det gik mindre godt. Det skal du have en stor tak for. Nej, altså det er jo smuk terapeutisk at sidde deroppe på 8. række og så se sådan 5 år passere forbi. Altså, da du bankede på min dør 5 år siden, Christian, og sagde, om det var okay, at du fulgte mig i forbindelse med den første valgkamp der i 11, så tænkte jeg, ja, det er jo kun 3 måneder, vi skal være sammen. Og så sker der jo det, at jeg kommer ind, og så bliver udpeget valgt som kulturminister, og så begynder det ved med at filme. Og da jeg så beslutter at stoppe som kulturminister, så bliver jeg også ved med at filme. Og da jeg stopper som radikal, så bliver jeg i den grad ved med at filme. Og da de finder ud af, at hey, de er gang i et nyt politisk parti, så kører jeg den hele vejen til ende. Og det er klart, at jeg ved jo, I gjorde det fuldstændig kommamore, og vi har holdt en pæn distance, og jeg har sagt, at på et eller andet tidspunkt, når der har været premier, så skal vi kraftedeme drikke spulde sammen. men ellers så har den jo kørt det rigtig, rigtig, rigtig sådan, professionelt, som det hedder, selvom vi har været sammen i 5 år på den måde, som vi nu engang har været. Ikke? Og det vil I have holdt det ud. Der var sådan en kommentar i Ekstrabladet her forleden dag, der sagde, at det må være det værste, man overhovedet kan forestille sig at være sammen med Uffe Elbæk i 5 år. det skal jeg ikke bedømme, men jeg håber da, at jeg skal da også lige sunde mig, fordi at, jeg har selvfølgelig set råklip af det, men jeg har faktisk ikke set den endelige klipning før i aften. Og jeg kom direkte ind op for Odsherred, hvor jeg har været hele dagen. Og på vej ind, så pludselig så kunne jeg mærke, hold kæft, nu bliver jeg nervøs. Også fordi, at der sidder jo gode kollegaer herinde i salen, både fra Alternativet, men også fra nogle af de andre partier. Der sidder et hav af de kommentatorer, som jo var meget kloge på filmen. Og jeg er spændt på, hvor kloge I er i morgen. Ej, joke. Men det er jo dybest set uagtet os, der indgår i det, og alle de gode folk, frivillige fra Alternativet, så er det jo dybest set, når man skræller det fuldstændig af, så er det jo en meget håbfuld demokratisk historie, I fortæller om, at det betyder noget, hvem der sidder inde på Christiansborg. Man kan være enig uenig med det, men kampen om magten er vigtig, afhængig af, hvordan man vil bruge den magt. Og vi har jo altid sagt, at vi har ikke lyst til at være magthavere, vi har lyst til at være magtdelere. Altså jeg synes, det er en historie om demokrati, og det der med, at hvad sker der, hvis 5 mennesker sætter sig omkring et køkkenbord og siger, at skal vi lave det her om? Og som jeg også siger i filmen, altså hvis man tror, at nogle få mennesker ikke betyder noget, så er det faktisk lige nøjagtigt det, de gør, hvis de ellers vælger at gå committed ind i det, de nu tror på. Så en ting er, at jeg er en del af den film, og Alternativet er en del af det, men jeg håber, at dem, der ser det, faktisk ser det som en meget håbfuld demokratisk fortælling om, at man skal gå ud og gøre en forskel, og det skal I også. Yeah.